Der er pokalfinale i Parken, når FC København møder FC Vestsjælland. Vi spiller lidt på kampen her i studiet. Lad os begynde hos dig, Per. Hvor har du placeret dine penge? Jeg gik og tænkte på et kryds og forlænget spilletid. Fordi 3-80 og tendens op af matematisk value-spil. Og jeg forsøgte at overbevise mig selv om det, men det kunne jeg simpelthen ikke. Jeg tror, at FCK de vinder, og de vinder i ordinær tid. Jeg er helt med på din vogn, og jeg tror faktisk, selvom de har svært ved at score mange mål her de sidste par kampe, så tror jeg faktisk, at det bliver en kamp, hvor de vinder med minimum 2 mål. Altså jeg spiller, at Vestjylland fører med et enkelt mål. Jeg tror altså, at der må komme nogle huller i anden halvleg, når de skal frem og forsøge at udligne, så kan det komme med det andet eller tredje mål FC København. Så FCK med minimum 2 mål. Men vi er 3 FC København fans i dag, så jeg tror, at FC København vinder til 0. De inkasserer ikke mange mål, og de har vel ikke inkasseret i lang tid FC København. I hvert fald ikke mange mål, så til 0 i dag. Buden her for os. Stor favorit er det altså til FC København fra os i studiet. Er du enig? Har vi en bybet over at spille med? Er du uenig? Så kan du spille med samme sted.